det er kun blå, blå, lidt rød. Det er kun blå, blå, lidt rød. En del af det, som vi kommer til at miste, svarer egentlig på nogle punkter til noget af det, som vi bruger på ferie og på fødselsdage. Man kan sige, selvom de har, altså, at de er fire, jamen, så skal de jo have hver deres fest, de skal have hver deres gaver, og det er der ikke nogen mængde ret fat på. Det kan også være, at vi er nødt til at skære ned i at sige, så kan man ikke gå til helt så mange ting i sin fritid, fordi det koster også noget for enkelt barn. Så det kan være nogle af de ting, det kan komme til at betyde. Men altså, som det er nu, så vi klarer os, og det vil vi også gøre bagefter, men det er klart, at der vil være nogle ting, som vi kan være nødt til at skære ned på. Det er